Kunne du tænke dig mit merchandise? T-shirts, hoodies og plakater? Køb det før din nabo inde på kofetes.dk. Hvad så der allesammen? Det er Kofetes her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag så spiller vi endnu en omgang hide and seek, og vi har Katrine med, og vi skal begge gemme os i første omgang. Hvad har du af præferencer? Det ser ud til, at folk rigtig gerne vil spille Sweet Home, så jeg tænker Amusement Park. Okay. Så det tror jeg ikke, vi kommer til, men det kunne da være lækkert. Okay, vi skal spille Sweet Home. Det er faktisk heller ikke det værste sted at gemme sig. Men problemet er jo lidt, Katrine, med den måde, at hvis jeg squeezer rigtig meget til den ene side, så bliver vi ligesom lige pludselig synlige. Jeg er der. Ja, perfekt. Vi er mega synlige. Oh, der kommer tre. Hvorfor følges de alle sammen ad? Tror du, de har set os? Nej, det tror jeg ikke. Men der, hvorfor står de tre mennesker sammen? Jeg ved det ikke. Okay, nu er de splittet op. Elfe. Ja, slå du på tøjet, Elfe. Hvordan slipper den der seriøst afsted med det der? Han løber bare mig. Den kan ikke komme ind. Den er for høj. Ej, det er dumt. Nej, gå væk fra os. Op her. Han kan det ikke væk, tror jeg. Hvordan kan folk ikke se os? Det er virkelig dårligt, det her. Men Katrine, det er jo fordi, vi er biler. Det er fordi, vi har et langt lys på. Jeg vender faktisk med bagdelen til. Det er fordi, vores baglygter er så skarpe, at... Nej, jeg tror, folk er virkelig blinde. Ja, det tror jeg faktisk. Nej. Kira, væk. Den er allerede blevet slået på, du. Jeg har set det. Jeg har set det ske. Det går ikke, det der. Spektater du nogen? Nej, jeg kigger på os. Nå, men du kan bare spektate den ene af dem, fordi de går nærmest sammen, så det er lidt lige altså, det er sådan lidt lige meget, hvem af dem du vælger. Hvem af dem følger du? Fordi så tænker jeg, at vi skal følge den sammen. Ham nuben. Okay, så Elfe. Elfel. Ja, Elfel. Elfel LP. Vi ligger faktisk et okay sted. Ej, det er virkelig dårligt. Nej, altså, ud fra at de allerede har været der, så tror jeg ikke, vi skal frygte det store. Jeg føler flashpass. Jeg troede lige, at det der køleskab var en, men så er det bare, fordi at der var en, der gemte sig bagved. Der er noget, du ikke har lagt mærke til. Hvad nu? De er virkelig lavt level. Nå, de tre? De er kun i level 2 og 3 og 4 og sådan. Ja, okay. Så de kan det kender jo ikke godt være, det kan godt være, at de ikke har spillet det så meget før. Ja. Så har vi en kæmpe klar fordel her. Hvorfor løber ham der langsomt? Hvem er dem? Flashpost lige foran os. Det ved jeg sørme ikke. Han løber, han moonwalker nærmest forlæns. så han går. Han altså, moonwalker. Jeg føler ikke, der er noget i vejen for lige at køre mig en tur. Nej, jeg tror også, at jeg kører mig en tur nu. Fordi der er da ikke... Der er ikke nogen far på færre her. Der er ingen far på færre her. Nej, det er der ikke. Nej, for det er ved at være ud og køre. Vi er ud og køre en ret lille hyggelig morgentur. Okay. Jeg ved ikke. Jeg ved ikke, hvor langt jeg kan komme. Nå, min moving distance var 54, men det var også, fordi jeg bare kørte rundt det samme sted, i stedet for at faktisk at komme nogen vej. Jeg kørte bare hen i det andet hjørne. Ja, altså, det var jo lidt smartere. Vi stod lidt i et hjørne, så tænkte jeg, okay, så tager vi det andet hjørne. Men Katrine, vi gjorde det begge to fantastisk. Det er det tysk for fantastisk. Det var virkelig dårligt, men folk er virkelig ikke, så, altså, ikke spillet særlig meget. Ej, jeg tror, vi var rigtig heldige der. Men jeg synes faktisk, altså, hvis man ser bort fra, at det var et rigtig dårligt gennemsted, så var det et rigtig godt gennemsted. Giver det mening? Ja. Men jeg synes, det var også en ting, jeg faktisk aldrig havde gemt mig som før. En bil. Jeg er temmelig sikker på. Jeg er temmelig sikker på, at jeg heller ikke har gemt mig som det før. Så det er faktisk heller ikke helt skidt. Men altså, det er lidt lige meget, når man alligevel bare gemmer sig et sted, hvor sådan, man ikke kan se det. Ja, men jeg vil så sige, den var ikke, det var ikke, fordi den ikke var åbenlys. Eller den var ikke åbenlys, men det var heller ikke åbenlys, hvis det giver mening. Altså, det var et sted, man godt kunne være blevet fundet, hvis det var, at folk havde været lidt mere for... Nej. Jo, vi skal begge to. Jamen, det er en konkurrence her. Ja, jeg tror ikke på, at det er en konkurrence, Katrine. Nej, Katrine, ved du, hvad det her det betyder? Det betyder, at vi ikke kan snyde. Vent, vi kan ikke snyde. Vi plejer alt. Så skal vi se, hvor gode vi er, når vi ikke kan snyde. Jeg kan slet ikke. Men alle er virkelig lavt level, så jeg føler lidt, vi har en fordel. Ja, jeg tror også, fordi de har selvfølgelig ikke særlig mange gode props at gemme sig som. De har kun alle de der standard, så hvis du lige noterer dig, hvor... Så hvis du noterer dig for eksempel, hvor der står bambus henne, og eventuelt de der buske, jeg tror, det er standardene. Jeg har faktisk ikke styr på det. Nej, buskene er noget, du får, fordi jeg havde det aldrig, og du blev bare ved med at gemme dig så. Nå, ja, okay. Men jeg noterer mig bambus. Jeg ved faktisk ikke engang, hvad de normale er. Det kunne godt være, man skulle sådan kigge på det, men det gider jeg egentlig heller ikke. Jeg tror nok, vi skal finde nogen. Hvem er vi på hold med? Er vi på hold med nogle gavede? Nogle en level 4? Nå, det vil jeg ikke rigtig kalde gavede, vælger det? Nå,
jeg føler virkelig, altså det er virkelig nye mennesker. Så på en eller anden måde, så føler jeg, at det nok skal der gå. Der står en bambus og en bavian. Er der nogen af de her... Nej. Men hvad, den her bavian, hvordan... Hallo? Hvorfor kan jeg ikke slå på den? Åh, der løber to ting her. Katrine, der står et dyr. De her mennesker, de flyver bare ind. Lige pludselig er de der bare. Jeg slår på en masse forskellige ting. Jeg mister ikke noget liv. Men tingene forsvinder heller ikke. Nej. Hvad? Der svæver... Der er en skraldes... der været så mange kaniner? Der er en skraldespand, der svæver, der... Det her, det giver ikke nogen mening. Jeg kan skubbe til en masse ting. Men ja. Den der, du slog på, den tror jeg, jeg har fået allerede. Nå. Nå, vent, hvad? Jeg er så forvirret. Betyder det så, at der er en, der gemmer sig som det, men som har flyttet sig siden, men det spillet er ikke registreret det? Det tror jeg. Jeg havde jo trykket på personen. Jamen, jeg ved det virkelig ikke. Vi har mistet vores marker. Markeren, der skal finde ting, er blevet... Men jeg kan heller ikke... Jo, den kunne jeg godt tage. Jeg ved ikke helt... Altså, jeg ved ikke, hvad man kan gemme sig som normalt. Baboon. En bavian er der en, der... Jamen, den står jo lige her! Tror du, han er gået ind og gemt sig bagefter? Jamen, jeg ved altså ikke, hvorfor... Men hvor gemmer bavianerne sig? Er det herover? Nej, det må være herover så, men... Hvad er delen? Vi har da slået på bavianerne. Ja, jeg har kun slået på én ting, som var rigtigt. Jeg er så forvirret. Du har fundet tre, og jeg er temmelig sikker på, at den bavian, jeg har slået på en million gange, ikke en bavian. Jeg kan ikke slå på noget. Nej. Okay, jo, jeg kan godt slå på noget. Jeg ved ikke. Jeg tror, der er et eller andet galt. Jeg tror, der er et eller andet helt galt. Er det bare mig, eller er der et eller andet galt, drenge og piger? Skriv det lige ned i kommentarfeltet. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for, hvis der ikke kan fortælle mig, at der er et eller andet galt, og det er ikke bare mig, der er dårlig. Jeg kan altså ikke finde folk. Nej, jeg tror altså... Der er et eller andet helt galt. Hvorfor kan Alex... vi kan ikke engang snyde, så vi kan se, hvad der er galt. Nej, det er rigtigt. Tror du, der er nogen, der har lavet den helt dyr og gemt sig uden på hegnet? Nej. Jamen, jeg er elimineret. Ja, okay. Jeg slår også bare på et eller andet. Nå, hvis du er elimineret, så kan du fortælle mig, hvor tingene er. Nå, ja. Nej, jeg kan kun se dig. Oh, der er en, der løber en bavian foran dig. Men det er den, jeg har slået på en million gange jo. Nej, er det ikke ny? Nej, for den, jeg slog på tidligere, var væk. Det er godt nok mærkeligt. Det synes jeg. Jeg synes, det er super underligt. Der er et eller andet helt galt. Og selv hvis det var, at det var den, så er jeg temmelig sikker på, at jeg har slået på den. Men så må vi altså bare håbe på, at næste runde bliver lidt mere normal. Eller det er sådan set lige meget, om fangerne ikke kan slå på os, hvis der vi skal gemme os. Men jeg synes, der var et eller andet helt galt. Okay, vi begge to skal gemme os, og så lad os lige tage noget amusement park. Museum så? Nej, ikke Christmas House. Hvorfor ikke? Fordi vi er april måned. Vi spiller ikke julespil nu, vel? Jeg altså. Vil spille Christmas House. Jamen, det er et svært nok map i forvejen, og hvis vi så spiller med en masse folk, der ikke har spillet det super meget, så gør det jo ikke super meget nemmere, vel? Jeg vil gerne være nissehue. Jeg er nissehue. I'm a nice house. Der er en, der har set mig. Hvorfor valgte jeg også noget rødt i et snelandskab? Det er virkelig dumt. Det er virkelig dumt. Why did I choose a nishat in a snow landskab? It makes no sense, no. Er der en efter dig? Ja, der har været en efter mig hele tiden jo. Oh. Ja. Kan jeg slippe afsted med det? Løb mig forbi mig! Åh, det er dukker. Og jeg spekter en, som faktisk kan kunne se mig, men ikke gik hen til mig. Oh, det er sjovt, det her. Jeg transformerede mig om til en snemand, altså... Men der er en, der slår på en snemand, er der ikke? Men hvorfor er der en, der slår på en snemand? Men der er ikke en. Jo, snemanden var der på min skærm. Jamen, snemanden var der, men der var ikke en, der slog. Nå. Der bliver slået på en snemand, men der er ikke nogen, der slår. Jeg er forvirret. Jeg er meget forvirret. Er der et eller andet helt galt med det her spil lige i øjeblikket, eller hvad sker der? Jeg kan ikke huske, hvad jeg gemte mig 100%, så jeg er bange for, at jeg bare er gået for langt. Men hvad du gemte dig som, eller hvad? Nej, hvor jeg gemt mig? Nå, du står lige her. Jamen, jeg kan ikke huske, om jeg står i det forkerte hjørne. Nå. Jeg prøver at få så mange skridt som muligt. Ja, det kan jeg da godt se, men hej. Jeg er den glade snemand. Sig goddag til den glade snemand. Goddag, glade snemand. Hvad er det, du ønsker dem i år? Jeg ønsker mig at vinde deres spil. Ønsker de dem at vinde? Nej, nu har jeg aldrig...
dit ønske skal gå i opfyldelse. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor at Slimanden åbenbart er... Julemand? Ja, i hvert fald en person, der kan give dig gaver eller ønsker, der går i opfyldelse. Jeg kan kun spekte til, at det er ret mærkeligt. Det har jeg prøvet før. Jeg følger... Nu følger jeg Rubber Rock Queen og Render Splash. Altså, jeg kan bare gemme mig bag dig. Det kunne næsten ikke være nemmere. Skal vi lige lave en masse... Hvad synes du om min kat? Jeg har også en kat på hovedet. Men hvorfor kan man lige pludselig katte? Det plejer altid at være et eller andet dumt. Det ved jeg ikke, men nu er det en kat, og kan det være mere ligegyldigt? Nej, det kan det ikke. Jeg håber virkelig at komme så langt væk som muligt. Ja, nej. Kom her, kan jeg nå det, Nej, han løber den gale vej, Men der stod 2 sekunder på min skærm. 272, jeg nåede kun 129. Fra den ene side af mappet til den anden side af mappet. Men jeg føler lidt, at vi begge to bare lavede den der, hvor det var, vi løb sådan. De er ikke så gode. Nej, de er måske ikke de bedste, men vi får til gengæld. Det er rigtig sjovt, og jeg snød ham godt og grundigt ved at først løbe hurtigt. Okay, hvad skal jeg vælge? Jeg skal vælge et eller andet nyt. Og jeg faldt ud af mappet. Ej, det gjorde jeg ikke. Det var bare en prank, Katrine. Du skulle se dit øre. Mit øre? Åh, du gør det samme. Ja da. Jeg rider på en hest, og jeg er en burger. Og det er bare hyggeligt. Oj. Nej, jeg kan ikke engang ride igennem benen. Eller... Jeg er en flyvende is. I'm flying ice. Okay. Det er det rigtig godt, Katrine. Jeg har fundet det perfekte gemmested. Jeg føler virkelig, at det er det bare gemmeleje mod noobs. Katrine, hvis jeg kunne se dig, det kan jeg. Vent, du er oppe i en træ. Eller du er ikke oppe i en træ, men du kunne have været oppe i en træ. Jeg er bag et træ. Oh. Jeg kunne se, at der var en, der var i nærheden. Nej, vent, det var ikke engang i nærheden. Vent, hvor står du hen? Nå, du står i det hjørne. Hvorfor startede vi ikke i samme hjørne, Katrine, din fjolle? Jamen, det var nemlig det, jeg sagde, det skal vi prøve på et tidspunkt. Jamen, din lille fjollehoved, hvorfor løb du ikke bare hen til mig i starten? Fordi jeg kom i tanke om det, da der var 10 sekunder til par. Jamen, se, så var det ligesom for sent, Katrine. Ja, der kommer et skilt hen til mig. Nej, det måtte ikke ske! Hvem vinder? Ej, du fik 1 mere end mig! 351! Jeg havde 351! Du fik 1 mere! Jeg var ikke engang klar over, at man kunne komme så højt. Nej, men, det har jeg heller ikke set. Men hvad kan jeg sige? Jeg er bare bedre end dig til at gå fra det ene hjørne til det. Det var altså også vildt jo. Vi løb bare fra det ene hjørne til det andet. Vi skal prøve, hvor vi starter i samme hjørne. Ja, okay. Så gør vi det. Jeg tror faktisk, vi kan slippe afsted med det. Men mindre vi selvfølgelig skal sige nu, det vil ikke være så godt. Det kunne selvfølgelig også godt være. Det er egentlig et problem. Hvor mange procent har du for at blive seeker? 10. Ja, også mig. Jeg tror faktisk aldrig, vi har haft så lange runder, fordi der er ikke nogen af runderne, der er sluttet ved, at man har fundet alle. Alle runderne er gået til fuld tid. Ja. Nej. Nej, det værste er nu, Katrine. Så skal jeg sikkert seek, og så i næste runde, så skal du seek. Og kan vi ikke lade være med at tage supermarked, fordi den er så kedelig. Jeg har valgt museum. Ja, også mig. Supermarkedet er bare så kedelig, fordi den er ikke særlig svær. Men hvis der er fejl og sådan noget der, og vi ikke kan seek, så kan det selvfølgelig godt være. Men der er egentlig level 35, Katrine. Så er vi fri. Men lad mig lægge. Jeg tror, jeg har min... jeg kan ikke engang spekte til det. Jeg har fundet én ting. Mm. Men den kan jeg ikke slå på. Jeg er et eller andet helt galt. Der er et eller andet helt galt. Det er som om, at der er nogle af tingene, der ligesom glitcher ud af den plads, de gerne vil have, og så kan man ikke sådan finde dem eller sådan noget. Alligevel. Er der nogen? Er der nogen? Jeg har 2 liv tilbage. Jeg skal virkelig have mig noget mere liv. Men der ligger der også en PlayStation her på din skærm. Det kan du ikke se, selvfølgelig. Eller er det en Xbox? Det ved jeg ikke. Hvor er der liv hen? Er der liv et sted? Hallo? Liv. Nej, du skal ikke tage det. Din byg. Jeg har 2 hjerter tilbage. Nej. Der ligger også en lommelygte her, som jeg heller ikke kan slå på. Der flyver også en Xbox her. Prøv at gå hen til den lommelygt. Men der ligger kun en her. Prøv at slå ved siden af den. Nej. Der ligger en der. Jamen, jeg har kun 1 liv tilbage, så jeg tør ikke rigtig gøre særlig meget mere. Det er lidt som om, at alting bare ligger tilfældigt og forkert. Ja, ikke alting, men hvad har du gemt dig som? En flaske. Nå, det er dig, der står her. Den der glasflaske. Det er der, hvor jeg har skiftet, tror jeg. Nå. Det var der, jeg stod der og skiftet til en anden form. Nå, og så den her lommelygte, det er en, der har skiftet til en lommelygte her.
Ja. Ah, så okay. Så det virker bare slet ikke? Nej, overhovedet ikke faktisk. Så længe man har skiftet til en anden, så yeah. Kan jeg så egentlig bare løbe rundt? Prøv. Kan du se mig nu? Din flaske har bevæget dig. Jeg kan se dig, du løber her. Jamen, jeg slår dig ikke. Nu? Ja. Eller jeg kunne godt se, der stod en flaske, men jeg vil ikke slå på den. Jeg blev fundet nu. Men jeg tror, det var hver gang, jeg sådan stansede op. Nej, men jeg kunne godt se den stå der. Jeg troede, du skiftede til noget andet. Måske. Nå. Jeg ved det ikke. Der er en lommelygte der. Jeg nåede at få en til. Sådan. Nej, hvad? Jeg fik den person! Jeg slog lige på den! Den poppede op, som om jeg havde fået den! Men jeg ved ikke rigtigt, om det giver mening at fortsætte, nej, når det er, at alting er så mærkeligt. Men dreng og piger, jeg håber alligevel, I har haft en god video. Jeg ved godt, at det var meningen, at vi skulle løbe fra hjørne til hjørne og løbe en konkurrence. Men det kan være, vi gør det i en anden video. Så hvis I godt kunne tænke jer at se det, smid videoen et like. Smid selvfølgelig også et subscribe. Og hvis der har nogle andre forslag til ting, I godt kunne tænke jer at se, smid det som et forslag ned i kommentarfeltet. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Og husk selvfølgelig også at gå ind og tjekke Katrine ud. Det, jeg ved godt, det var en lidt underlig video. Og det kan godt være, at alting ikke helt virker. Så det kan godt være, at vi venter lidt med at lave flere af de her videoer, til det måske virker mere optimalt igen. Det må vi lige finde ud af. Men i hvert fald tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses. Hej, hej. Hej.